Hej, mit navn er Mette Freisner. Jeg arbejder som innovationskonsulent i Rambøll, og jeg har en invitation til dig. Den 15. og 16. marts inviterer Rambøll dig og dine studiekammerater ind til en klimacamp. Vi adresserer den udfordring, som Aarhus har sat op for sig selv, ambitionen om at blive CO2-neutral i 2030. Og vi tror, at du har løsningen sammen med dine studiekammerater. Kan du i hvert fald finde ud af, hvad den er. Vi har inviteret studerende ind fra Kaospiloterne, Ingeniørhøjskolen, Aarhus Universitet og Arkitektskolen. Fordi vi tror på, at hvis vi sætter folk sammen på nye måder, så kan vi komme frem til nogle rigtig spændende løsninger. Vi kommer til at hjælpe dig og dine studiekammerater igennem fra research til præsentation, og til slut kommer du til at præsentere den idé, den mest visionære og kreative og innovative idé, I nu er kommet frem til for erhvervslivet her i Aarhus. Nikolaj Vammen, han kommer også og tager imod jeres gode idé, og den allerbedste idé, den vil han gerne høre mere om, så der vil være et eksklusivt møde efterfølgende, der vil vare omkring en time, hvor du kan fortælle om, hvad det er for en idé, I er kommet frem til. Der er selvfølgelig også en præmie til dem, der har kommet på den allerbedste idé, og det er en mini-PC eller CO2-kvoter eller aktier i Vestas. Innovation Lab vil komme og inspirere dig og dine studiekammerater med trends og tendenser og fremtidige teknologier inden for green tech. Al den inspiration skal du bruge til at løfte dine idéer til nye højder. Vi sørger for, at du får dejlig energirigtig mad helt fra start til slut. Der kommer til at være papir og saks og lim og computer, alt hvad du skal bruge til at lave prototyper af dine idéer. Og så kommer der til at være faglige spydspidser inden for bæredygtighed og miljø, som kan udfordre dig og give dig input til, hvordan jeres idé kan blive endnu federe og endnu bedre. Så hvis du har lyst til at være en del af løsningen på den her kæmpe udfordring, så meld dig til Klimacamp 2009 inden den 11. marts, på tilmelding@rambøll.dk. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.